Velkommen til denne livestream direkte fra Mørkedalen. I aften skal vi finde vinderen af Dystopia Haunted House X Trials of Terror. Er du den heldige vinder af 10.000 danske kroner? Det finder vi ud af lige om lidt. Men først skal vi ned og snakke med nogle af de fantastiske frivillige. Vi har nemlig de bedste frivillige i hele Danmark lige her. I aften er vi samlet til den årlige Halloweenfest. Hundredvis af udklædte monstre og gespenster gemmer sig hernede i de skumle lokaler på Atollen Bravenfest sammen med jer derhjemme, der sidder og ser med. Kom med denne vej. Vi skal møde nogle af dem. Dig der! Hej! Hej! Nu har vi haft 10 års jubilæum i år. Ja! Hvad glæder du dig mest alt til næste år i 2025? Og hvordan vælger man? Det er jo det hele. Altså, jeg glæder mig til vores Haunted House selvfølgelig. Circus of Torment, som kommer igen. Det bliver så mega fedt, men jeg tror, det jeg glæder mig allermest til. Det er faktisk de små ting, vi skal til at lave igen. Det er vores mormysterie, det er mor i mørket. Og så er det bare Dystopia, hele Dystopia-familien. Det er fantastisk! Ja, lad os gå videre denne vej. Lad os prøve at se. Der! Hej! Ja. Hvorfor er du frivillig ved Dystopia? Hvad synes du om det? Jeg synes, det er så mega fedt, og vi alle sammen har det skide fedt sammen, og vi har et mega godt sammenhold. Og vi er en stor, dejlig familie. Jeg har aldrig haft venner før, men det har jeg fået efter jeg kom herned. Så jeg kan virkelig anbefale Dystopia. Som det bedste frivillige sted nogensinde. Det er fantastisk! Ja, tak skal du have! Ja, er der andre, vi kan... Ej, det er for uhyggeligt, det der. Og lad os gå ned gennem horterne af monstre her. Ja! Hvad med dig? David? Ja? Gustavo, the crazy juggler. Så næste år skal vi på turné i Danmark. Ja. Hvad glæder du dig mest til med Danmarks turnéen med Circus of Torment? Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal til København. Endelig mission for første gang med Circus of Torment til Sjælland. Det er nok det, jeg glæder mig allermest til. Og så resten af turnéen selvfølgelig med alle sammen. Det bliver fantastisk. Det er helt vildt. Og tusind tak for at være her i aften også. Selvfølgelig tak for at have mig. Vores gode venner ved Dark Thrills Entertainment. Ja, men nu tror jeg snart ikke, at vi kan udsætte det længere. Vi skal finde vinderen af de 10.000 kroner. Så følg med mig. Oscar, architect coming through. Ja, undskyld mig. Ja, så er det ved at være tid. Denne vej. Vi bevæger os selvfølgelig ned i haunten. Hvor ellers? Denne vej. I gæster The Trials of Terror kender nok allerede denne tur. Her har vi ham jo! The Golden Gambler himself! Tusind tak for din indsats i vores haunt. Og i aften skal vi jo finde vinderen af de her 10.000. Det vil du hjælpe med. Men sandt. Mine damer og herrer, Golden Gambler her. Og det er nu tid til at finde vinderen af The Trials of Terror. Det har været en absolut fornøjelse at se alle jeres ansigter i den anden ende. Hvordan I er kommet ud med ansigter, som kommer igennem med en blanding af rædsel og glæde. Og det er nu tid til at give lodderne her et godt spin eller to, så vi kan finde vinderen. Ja, så hvis The Golden Gambler ryster lodderne rigtig godt, bare giv den en masse ture. Nu skal I høre. I år har vi haft 5.000 deltagere i The Trials of Terror. Vi startede ud på Scary. Derefter rykkede vi op til Intense. Og til allersidst var det selvfølgelig Extreme. Ud af de 5.000 gæster var der et par hundrede, der blev til at kigge op undervejs. Det var simpelthen for uhyggeligt. Og mange af jer klarede The Trials. Nogen klarede alle 7 trials. Og det er sådan, at for hver trial, man klarede, så fik man jo et lod til at vinde de 10.000 kroner. Og hvis man var med på The Golden Gamblers i det leg, kunne man fordoble
eller miste alle sine lodder. Og der var nogen, der faktisk fik 20 lodder ved at ramme den gyldne felt på vores lykkehjul her. Nå, men disse lodder er det, vi har gemt ind i vores blodige kasse, som I lige har set The Golden Gambler blande godt og grundigt. Det vil sige, det er helt fair. Nogle af jer fik mange lodder, og nogle fik få. I aften skal vi tage hul på lodderne og se, hvem det er, der er den heldige vinder. Men vi gør det jo ikke bare på en traditionel vis. Det skal jo være på dystopisk vis. Så de damer og herrer, hvad vil I gøre, hvis I vandt 10.000 kroner? Hvad vil I bruge pengene på? Hvem vil I bruge pengene sammen med? Det kan I jo sidde og tænke om derhjemme, mens vi lige drager spændingen en tand mere. Ja, det skal jo blandes godt. Det er skidt. Men det er jo ikke kun de 10.000 kroner, vi kæmper om i aften. Vi trækker også et par ekstra vindere til blandt andet at besøge vores Haunted House, eller opleve Circus of Torment, eller noget merchandise. Og til sidst er der en lille overraskelse til alle vores seere. Så følg godt med indtil da. Golden Gambler. Alle de gæster, der var igennem i år. Hvem var de mest forfærdede, du oplevede? Kunne du mærke forskellen mellem scary, intense og extreme, når de kom ud til dig? Jeg tænker da helt klart godt, at man kunne mærke folks rædsel i de forskellige niveauer. Hvordan at det gradvist var mere og mere intens, fra scary til intense til extreme. Og hvordan at gæsterne gradvist kom mere og mere blodige og forrevne igennem de forskellige niveauer. Men ikke desto mindre stadig med den samme gnist i øjnene, når de kom igennem. Det er sådan, det skal være. Og der skal være noget for alle og enhver til Dystopia Haunted House. Vi har jo the hardcore adrenaline junkies, der kommer til extreme. Der skal også være plads til dem, der skal have det lille gys. Og for nogen viser sig åbenbart at være for meget undervejs. Det er, hvad det er. Vi prøver at skabe en skræmmende og forbløffende oplevelse for alle, der vil lege med hernede i Mørkedalen. Nå, nu begynder det at nærme sig. Vi kan snart ikke trække spændingen længere. Har I haft tid til at tænke over, hvad I vil gøre med pengene? Hvem I vil dele den med? For eksempel jeres deltagere på holdet. Eller er det jeres egen fornøjelse? Ja, Golden Gambler, giv den lige en ekstra omgang. Vi skal ikke have det siddende på os, at de ikke var blandet ordentligt. Er vi ved at være der? Således så tænker jeg, at alle lodderne har fået et godt drej, og jeg tænker, det er tid til at finde vores vinder. Men sanden. Har du fået en god håndfuld? Jeg har den første gode håndfuld lige her. I troede vel ikke, det ville være så let, at den bare skulle trække en ud af vores blodige kasse? Nej. Vi lader The Wheel of Fortune diktere, hvem der vinder i år. Nu er der ikke mange igen. Jeg kan se, at jeg har et sidste lod her i hånden, og så kommer der en sidste op af vores pulje. Så jeg går over for sidste gang, trækker vores sidste lod. Stik armen godt ind, Golden Gambler. Og helt ind nu, så langt ind min gyldne arm kan komme, og vi rammer en. Jeg har fat i noget lige her. Og den kommer der. Og det sidste lod kommer på vores hjul nu.
Og således, lad mig spørge jer. Er I klar til, at vi skal dreje hjulet for at finde vinderen af The Trials of Terror? 3, 2, 1. Take it away! The Architector 4. Vil du have æren af at tage loddet? Haha, selvfølgelig vil jeg det. Lad os se, om vi ikke kan ringe personen op her. Og vil du give mig et telefonnummer? Jeg kan forsøge. Jeg tror, det er et... Og på højtaler. Det er spændende. Her lørdag aften. Om personen er ved telefonen. Dette er telefonsvaren. Desværre ikke. Vi efterlader en besked på telefonsvaren. Tillykke, Ip! Du er vinderen af 10.000 kroner for at gennemført The Trials of Terror! Yes! Ip, du hører fra os om, hvordan du får de dejlige penge ind på din konto. Og så vil vi bare sige tusind tak for at deltage i The Trials of Terror. Med venlig hilsen, The Architector 4, The Golden Gambler og hele holdet ved Dystopia Entertainment. Golden Gambler, har du noget at tilføje? Tusind tillykke med at gennemføre The Trials of Terror og være den ultimative vinder af vores udfordring. God aften, Ip. Nå, vinderen var Ip Hørnshøj, hvis jeg læser det der rigtigt. Vi skal nok få fat i dig, Ip. Golden Gambler. Gennem denne. Og således har vi fundet aftenens første vinder. Tid til at trække den næste. Og det er Ip, der har vundet den første konkurrence her. The Trials of Terror. Så, nu skal vi trække to billetter til skæveniveauet af næste års Haunted House. Golden Gambler, take it away. Vi giver hjulet endnu et spænd. Og The Architector 4, vil du have æren? Vinderen af 2 billetter til Dystopia Haunted House 2025 er Victoria Falk. Victoria, der er 2 billetter til skæreniveauet af Dystopia Haunted House der næste år. Og vi trækker endnu en vinder af 2 billetter til næste års Haunted House. Golden Gambler, take it away. Således. Det er Kasper G.S.V. Du vinder 2 billetter til skæreniveauet af næste års Haunted House. Stort tillykke til Kasper. Værsgo. Nu trækker vi en vinder af en limited edition Dystopia Haunted House Trials of Terror t-shirt. Og vi giver den endnu et spænd. Og vinderen af den t-shirt er Louise, uden et efternavn. Men jeg gætter på, at hun er fra Odsherred via hendes e-mail. Så Louise fra Odsherred, der er en t-shirt til dig. Vi trækker endnu en t-shirt til Dystopia Haunted House. Lad det spænde. Go! Det var hernede. Endnu en vinder af en t-shirt. Endnu en Victoria. En Victoria Smidegaard denne gang. Tillykke med en Dystopia Haunted House Trials of Terror t-shirt. I år har vi jo 10 års jubilæum, og til det har vi fået lavet de lækreste 10 års jubilæums 10 Years of Fear t-shirts. Og nu trækker vi en vinder af sådan en t-shirt. Golden Gambler, take it away. Og vi giver den igen.
Således. Jeg tror, der er en, der måske skal på plads deroppe. Vinder af en limited edition 10 Years of Horror, 10 Years of Fear t-shirt er en Melanie Tarp. Melanie, der er en t-shirt på vej til dig. Vi trækker sgu endnu en t-shirt. Endnu en 10-års jubilæum 10 Years of Fear t-shirt. Take it away. Og vi giver hjulet endnu en chance. Og den landede selvfølgelig på The Golden Sliver. Hvor heldigt. Og det er en Nicolas, jeg har lyst til at sige, Toresek. Nicolas Toresek. Der er en 10 Years of Fear t-shirt til dig. Så skal vi have trukket den sidste vinder for i aften. Det er vinderen af 2 billetter til Danmarks omrejsende horrorcirkus Circus of Torment, der kommer til Danmark næste forår. Vejle, Aarhus, Odense og København. Så det er 2 standardbilletter til et af de shows. Man bestemmer selv, hvilken dato, hvilket tidspunkt. Golden Gambler, take it away. Vi spænder hjulet for sidste gang. Winner, chicken dinner. Og vinderen af 2 billetter til Circus of Torment er Karina Svejgaard Helsing et eller andet. Karina Svejgaard, tillykke. 2 billetter til Circus of Torment. Den beholder du, Golden Gambler. Og her på falderebet har vi jo lige en sidste ting til jer derude, der ser med. En lille surprise. Fordi den næste times tid er der en rabatkupon til netop Circus of Torment, som giver 15% rabat på onsdag, torsdag og søndag på standardbilletter, om det er i København, Odense, Aarhus eller Vejle. Rabatkoden er GYS15. GYS15. Tast den rabatkode ind, når du booker dine billetter, og så får du 15% på billetter. Standardbilletter til onsdag, torsdag og søndag i de her 4 byer. Den varer kun en times tid, så du skal ikke vente på lang tid. Og så vil vi bare her fra Mørkedalen sige 1000 tak for at følge med i aften. Golden Gambler, har du hygget dig? Det har været helt fantastisk at have jer alle sammen med igennem her. Så 1000 tak for at spille med. Tak for i aften!